Men ikke bare ud af. Kom, så hopper jeg ned i en bil, og Ja, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Jeg gider ikke køre ham hjem. Du kommer sgu heller ikke mere i Mølles gangster-Opel. Jeg vil ikke tale med på Google en hel dag. Hvad skal vi gøre? Så kører du. Peter, skal han bare? Jeg sagde, du skulle lade mig være, Peter. Du skulle i drille. Ej, nu slukker vi. Jeg må hellere slukke.